Det gør ham lidt senere. Mor, den tager den her. Simone. Jeg skulle forresten hilse mig mor på mor. Det er Tollefar. Det er Tollefar. Se her. 3 børn sammen. Det bliver han da glad for. Ja. Må ikke få sutten med til mig? Hvad til mig? Og Simone. Så er der snart ikke mere batteri på, skal jeg hilse at sige. Den ikke op. Helt i orden. Fordi der står næsten for mange. Nu fik jeg det der, så bare se en ansigt i det mindste. Så. Du skriver bare, at du kommer hjem. Det er det der lejer. Det går rigtig godt for dig. Både fodbold og sådan det her. Ja. Det var røde på væggen. Ja, det er det. Det kan være, det bliver svært til næste år, hvem du skal holde med. Ja, det bliver sgu ikke noget problem. Spiller Rønby skal der lige udholde med. Ja. Det var gå ved Sorsen, og Rønby spiller så holder med hårdt. Ja, det gør jeg også, Palle. Det holder jeg med dig. Det gør jeg også. Det er fint. Ja. Okay. Om elevatoren, der er jo om. Det er fordi, jeg godt træne sig til. Jeg går med lige ud, og jeg fik hjem. Og så tænker du, hvor han jo vågen, så han også. Der er så også en dreng.